Så er vi i gang med hovedrengøring. Første del af stallen. Over 30 bokse, der er nok at se til. Og vi vil have kalket det hele. Og vi vil have malet det her med behandling. Og det vil vi også ved alle udbokserne. Så viljen sejrer, hvis du har den i hjertet.